Hej, jeg skal lave en video med fremtiden. Ja. Okay. Når jeg bliver stor, altså voksen, så enten bliver jeg arkæolog, brandmand, alt det der. Ja. Nu. Hej, fortidsjeg. Jeg er fremtiden af dig. Du er cirka 7 år nu. Men efter russerne har overtaget Danmark, så er man blevet meget mere anderledes. Hvad skal jeg sige til det? Er du fremtids mig? Ja, jeg er fremtids dig. Kan du godt lide smut? Nu ved vi det. Nu kender vi fremtids mig. Så russerne har overtaget. Okay, jeg må hellere sige bye bye, inden der sker noget. Så jeg vil hellere sige bye bye, og husk at skrive en kommentar, eller nede i beskrivelsen, hellere et like. I må selvfølgelig også skrive et dislike, eller lave et dislike, men det bliver jeg ikke så glad over. Så jeg må hellere sige pøj pøj folk.